min bro Peter kommer med i dag. Vi kører bryst, og der er ikke rigtig så meget andet, men de skulle med alt det der diæt-fis. Det får slut. Så, nu skal der tryk på, og vi skal have en masse blod, og vi skal bare have... Det ved jeg ikke. Jeg skal i hvert fald have sat nogle kilo på den her off-season, så... Og det har Peter lagt en plan for, så... Jeg får lov til at finde, eller jeg får lov til at bestemme træning i dag, og så, så vil vi se, om Peter synes, det er noget rent lort eller hvad det er. Så vi starter med at få noget kontakt til, og vi kører nogle flyers her faktisk. Peter, han er godt i gang med sit næst sidste sæt. Efter det her, så kører vi, ligesom vi gjorde i går, Alex Mobil, så kører vi bare et dropsæt. Hvor vi reducerer vægten to gange. Så vi siger, vi starter, vi prøver at holde repsene relativt høje. Vi starter med 15 reps, reducerer vægten 15 igen, og en sidste gang 15. Stort squeeze i toppen hver gang, og så få kvalitet i hver rep. Så det ikke er bare sådan noget med, at man hjerner med sted bare for at få repsene. Ud at squeeze hver gang, som man også kan se Peter gør. Han er ude i toppen hver gang, og så bare spænde godt igennem brystet. Godt, der er squeeze lort, kom nu! Det handler bare om at få pump på, og så komme ud og så fodre muskel, så nu tager vi ned og kører nogle pandekager. Præcis, mand. Ej, vi tager lige en til øvelse. Så nu er vi besluttet for den her brystmaskine, og så kører vi noget her wrist power set. Vi har givet det forklare det, fordi at faktisk Peter, der har lært mig det, så jeg synes, jamen, det kan jeg godt. Wrist power set, det var faktisk Don Yates, en af hans favoritmåder at køre mange af hans basisøvelser på. Man finder en vægt, hvor man typisk skal køre en 8-10 rep. Så Don Yates, han gjorde det med, at han tog 10 dybe indåndinger eller 15 sekunders pause. Jeg synes, sådan er lidt bedre, hvis man holder en 20-25 sekunders pause. Fordi at man tager for mange rep, hvis 15 sekunder det er ingenting, hvis man kører sig helt ud. Så jeg synes, den 20-25 sekunder, det passer meget godt med, at man skal kan 10 i det første, 7 i det andet, og så 3-4 rep i det sidste. Fungerer sindssygt godt for ligesom at forlænge sættet, i stedet for at lave et traditionelt dropsæt, hvor man kører vægt af. Så kan man holde vægten, og det, fordi pausen er så kort, så kommer det til at mere virke som et langt, tungt sæt. Prøv det. Det fungerer sindssygt godt. Og så skal man lade være med at lave den fejl, som jeg tit laver det der med. Og ikke køre. Nogle gange, når vi kører, så har jeg sagt, åh Peter, giv mig lige to reps mere, ud over failure. Og det skal man faktisk tit lade, det skal jeg lade være med, ikke? Fordi så dør man for meget til næste sæt. Og det er netop med at køre et rest pause, det er, at det bliver failure. Så hvis man endelig skal have hjælp, sådan rigtig hjælp, så skal det være på den sidste runde. Ja. Man skal maks have en rep hjælp på hver. Fordi ellers så går det bare ud over de to efterfølgende, og så går ideen lidt af, så kan man lige så godt bare køre et all-out sæt. Ja. Prøv at lade egoet ligge på hylden. Kom nu. Tryk! Yes! Kom så! Jeg er ret til her, kom så! Tryk på! Yes! To mere! Yeah! Sidste Peter, kom! Tryk igen! Yeah! Kom igen! Yes! Godt, det der! Kom til! Sådan! Og så kører vi i dropsæt, og så et til. Næste øvelse, vi skal have noget frivægt. Vi tager indklæden her, og så kører vi faktisk tre øvelser efterfulgt af hinanden. Så vi starter med den øvelse, hvor man er svagest i, typisk. Vi kører flies. Vi kører den første der, hvor vi har mest overskud, mest energi. Så når vi dør der, så kører vi over, hvad kalder man den anden her? Fast flies. Fordi det er sådan en mellemting. Ja. Nå, jeg plejer at kalde den L-flies faktisk. Ja, det kunne man også. Hvor en arm kommer ned sådan her, ligesom i et L der. Så vi kører en smal fly og halvt tryk op sådan der. Og så når du dør der, så vender vi den bare om. Og så kører vi presset ud helt. Så sidste gang jeg skulle prøve en dør endnu inden DM, hvor Peter Wiesmann, og det var altså smadret, havde så lidt overskud, jeg ikke rigtig kunne køre den ordentligt, så jeg glæder mig til at prøve den rigtigt nu. Fuck. Shit.
Alex siger også, at jeg taler fucking meget søvn. Snorker han også? I dag, eller i morges, da jeg vågnede, der sagde han, yeah buddy, i søvne. Præcis, så drømmer man op. Yeah buddy, come on. Vi sagde i sidste video, at vi sidder ved en anden Sara og lærer den. Man får, man henter lidt tips rundt omkring. Så vi kører op her, holder spændet på. Ikke lås ud i albuen, men holder spændet på her. Og så kører vi bare ned her en af gangen. Super. Sidste runde med desktop, så? Ja. Begge, eller? Så kunne du bare køre ind helt færdig gang. Så kunne du bare lade narmen ligge op. Ja, så kunne du vinde den lille smule. Tryk alle fiberne. Kom nu. Hvad mere? Fire mere. Sådan der. Godt kørt. Kom op. Godt, det der. Nå, var det ikke det, vi havde til bryst? Godt arbejde, mand. Tak for svanen. Fedt. Ja, tak fordi I kiggede med. Tag nogle tips med. Man kan egentlig godt, altså man kan bygge det op, som vi vil, men det her med, at vi bygger det op med, at vi starter med en flyøvelse, og så går videre til en tung pres. Det er ligesom det, uanset hvordan vi gør. Det er det, jeg vil bygge min egen brysthænger op omkring. Så altså, det er meget sjældent, at jeg går direkte til en rigtig, rigtig tung brystøvelse, og det ved jeg, sådan har du det også, Peter. Så især med den bolle, vi vil gerne opbygge noget muskelkontakt, og så køre videre. Og det er det her med, uanset hvad man arbejder hen mod, så tænk meget over, jamen hver træning det tæller fandme. Altså det gør det. Og jeg har også, hvis du faktisk slipper den tankegang, og siger, jamen, der er så lang tid til, jeg kan bare tage det lidt med ro, eller jeg kan bare sådan og sådan, fuck det der bare der. Altså fordi så siger du det også i morgen, og så siger du det også næste uge, og så lige så har du ikke rykket dig en skid før din næste dag starter. Det er de ting, jeg siger, folk de har altid sådan noget med, altså, Ja. Fint nok, hvis man ikke har brug for at komme senere, når man synes det. Men jeg tror ikke, at man bliver bedre. Det er klart, at hvis man stiller op den tredje måned, så er det også svært at få forbedret sig. Men, men jeg synes, en gang om året, det er optimalt. Altså en sæson, hvor du kører den enten efterår eller forår eller sommeren, whatever. Det er optimalt, så har du en 8-9 gode måneder. Så er der også som op, så er kroppen meget godt at komme på noget diæt igen. Og være fuldt husk, at målet det er hele tiden lige om hjørnet. Det gør et eller andet. Det er jeg godt kan lide. Det er netop den der motivation. Og igen, det er også, vi har også mange, der arbejder og bare at skulle tabe sig og sådan nogle ting. Man kan sige, have målet lige om hjørnet. Så lad være med at sige, at jeg skal tabe mig 50 kilo om halvandet år. Men sige, at jeg skal tabe mig 5 kilo inden slutningen af den her måned eller et eller andet. Så kom i gang i dag. Altså gør noget i dag, ikke? Altså, det er fandme det, der er det vildeste. Så, men det gør vi sgu også. Det er det, vi kender, det gør det også. Så igen, tak fordi I kigger med. Og så fyrer vi en træning af igen.